håbet med at lave det her, er jo, at når folk oplever på egen krop, hvordan det er at blive diskrimineret, som de måske ikke er noget, det er måske ikke noget, de har tænkt over før, fordi at hvis man ikke, jo det kan godt være, at selvfølgelig godt være, at man er blevet mobbet i skoletiden, men det er måske noget, man glemmer og fortrænger, fordi det er ubehageligt, og måske tænker man ikke over det mere. Og der er måske også mennesker, som aldrig er blevet udsat for diskrimination, men bare at sætte nogle tanker i hovedet på folk, og få dem til at få en ubehagelig oplevelse, så de tænker sig om, og måske ikke har lyst til at udsætte andre mennesker for det, og så på den måde måske kunne ændre ved, hvordan det ser ud i samfundet. Skabe en virkning, en langsigtet virkning. Altså, jeg synes, jeg havde godt nok ikke forventet, at de ville være så grænseoverskridende. Men man er ikke vant til, at de kommer hen og stiger lige i ansigtet og kommer fuldstændig hen tæt på en. Ubehageligt. Ja, det var rimelig ubehageligt. Altså, sådan, hver gang de kigger på en, så kigger man hurtigt væk, fordi altså, det kan man jo ikke blive. Nej, man føler lidt, at man ligesom, det er nærmest som hvis man, så hvor man sådan har ingen tøj på, og de sådan stadig står nede og siger en. Altså, man føler sig virkelig sådan, det er sådan meget grænseoverskridende. Ja. De kiggede publikum i øjnene. Det var specielt en af sekvenserne, hvor der kom sådan en fyr frem bag fra publikum, som sådan trådte frem og sådan fik øjenkontakt med en af skuespillerne, som sådan trådte meget ind i det på en eller anden måde. Og jeg tror også, den virkede til at være meget provokerende. En provokerende sekvens, som folk kendte fra deres hverdag. Der var mange, som var meget ramt af den der scene, hvor skuespillerne lå. Hvordan siger man? Ja. Medlidenheds. Ja, medlidenhed. Super provokerende forestilling. En super flot. Og utrolig godt. Sådan lidt metaforisk. Jeg synes faktisk, det var utroligt flot. Det var stærk forestilling. Og de gik jo sindssygt tæt på. Det er meget provokerende, at skuespillerne sådan angriber os, når vi bare sidder der og skal kigge. Jeg synes, det var spændende at opdage ens egen reaktion. Fordi det er jo noget, man hører om. Og man har vel også alle sammen oplevet det der med, at man bliver provokeret. Der er andre mennesker, der snakker om det. Siger, nå, men det var da noget underligt tøj, de har på, eller du ser underlig ud. Men jeg synes, det var ret tydeligt, at de mente det. Jeg synes, det er en sindssygt stærk forestilling, og jeg vil håbe, de kommer ud sindssygt mange steder og laver den. Ikke på nuværende tidspunkt. Nej. Godt så. Det kan godt være, der skal mere baggrund på. Det kan vi prøve at gøre det her nu.
Den er tændt, den her, ikke også? Og så er spørgsmålet, om det var på grænsen til... der var blandt andet en, der begyndte at græde, og der var flere, der gik under stykket. Så spørgsmålet er, om vi har ramt den tilpasse balance mellem krænkelse og kunst, eller om vi sådan har overskridt noget, eller i virkeligheden været for milde. Danmark,